Kom ind. Hej. Hej. Nå, det går så, Knud. Det går egentlig ikke særlig godt. Jeg har jo det der, jeg er blevet opereret i hoften, ikke? Ja. Og der kan jeg ikke rigtig få det til at virke ligesom med det andet ben. Nej, men lad os kigge på det. Den første dag, det var, da ergoterapeuten kom, det var, at hun lærte mig at få strømpen på. Og så har du det her som din forlængede arm. Ja. Så du sætter den ned, og så finder du ind i sokken med din fod. Ja, og så prøver du at dirigere med de to der. Og så trækker du den stille og roligt til dig. Senere har jeg så selv kunne træne mig op til at kunne tage den på. Først med hjælpemidler, og nu kan jeg sgu da selv tage den på, uden at det gør ondt. Når borgerne får tilbudt træning i hjemmet, så reagerer de som regel altid positivt. De er glade for, at vi kommer hjem i deres eget hjem. Det er som regel meget anderledes end at være inde på en hospitalsgang eller på et genoptræningssted. I hjemmet, der tager vi fat i det, der egentlig er deres problemer i hverdagen. Og det er på mange måder meget mere lige til for borgeren at tage imod træningen. Det er jo en lidt anderledes træning end den, der foregår på et sygehus. Det er jo som oftest det, vi kalder hverdagsrehabilitering eller træning i de daglige gøremål, såsom at lave mad, eller tage bad, eller kunne komme ud med skraldespanden, kunne gå ned ad trapperne, tage overfrakken på. Det er hverdagslivets opgaver, som det meget er målet med, og det er også meget det, som vi træner i. Det, der betyder mest for mig, det er, at der kommer en ergoterapeut og hjælper mig i begrænset tid. For, altså det der med at skal være afhængig af andre mennesker, det har jeg altid haft det svært med. Jeg gør brug af min basale ergoterapeutiske aktivitetsanalyse. Det er at gå ind og analysere den daglige aktivitet og se på, men hvad er det, at borgeren har af ressourcer, hvad er det, borgeren faktisk godt kan, og hvad er det, at borgeren har svært ved, hvad er der af problemer i det. Og det kan være en meget minutiøs analyse helt ned på nogle bitte små delprocesser. Men den kan være nødvendig i forhold til at analysere for eksempel, hvordan får borgeren de her strømper på, når borgeren ikke kan nå helt ned til foden, eller hvordan kan borgeren igen magte det at gå i bad, hvis det er, at det kan være svært at holde balancen. Hun har hjulpet mig med at få, min bevægelse i kroppen bedre, end hvis jeg selv havde gjort det. Jeg føler mig mere fri nu, end jeg gjorde lige da jeg kom hjem fra hospitalet. Jeg kan gøre de ting, jeg har lyst til. Jeg kan selv lave mad, ikke? Og det har jeg jo altid gjort. I hvert fald i de mange år, hvor jeg har været alene. Jeg føler mig mere tryg ved en ergoterapeut end ved en hjemmehjælper. Det har været vigtigt for mig, at jeg har fået noget træning af en ergoterapeut, sådan at jeg kan komme videre, uden at skal være afhængig af andre mennesker. Jeg altid har mere eller mindre været i gang, både på mit arbejde og også efter jeg blev efterlønner og pensionist. Der har jeg altid gerne ville være i gang, uden at skulle have hjælp af ret mange andre. Når behandlingsforløbet er slut, så har jeg jo den forventning, at borgeren er selvhjulpen. Og det at blive selvhjulpen på et område, er jo ofte noget, der medfører, at det breder sig lidt som ringe i vandet, at hvis det er, at man bliver selvhjulpen med at købe ind, jamen så betyder det jo, at man faktisk har en gangdistance og en formåen til at komme ud, og det kan man jo så bruge i nogle sociale sammenhæng også, sådan at
den ene aktivitet afføder et øget aktivitetsniveau på andre områder også. Så fik de så lige en ekstra skålfuld foder der. Ja. Bonusration i dag.